Vi vil lige kigge på de her indstillinger, der er her, og hvad den viser på skærmen. Den her det er hældningssensoren. Den er positiv, når du hælder til højre, og negativ, hvis du hælder til venstre. Og når du trykker på knappen, det slutter styringen til, så skifter den farve. Og hvis du er på en A-linje, så bliver den grøn. Og nu her, hvor vi ikke er på en A-linje, så bliver den gul, når man gør det. Og så kan den styre med den der. Vi går lige videre, så er det plus og minus, man kan lave større eller mindre. Den her op, de grader her, det er den retning, man kører i. Jeg prøver lige at køre nu her, så I kan se, vi kører i 170, 73 grader. Og så man kan køre i fuldskærmen. Hastigheden, den her det er GPS, og når den er grøn, så er det RTK på. Den næste, hvis der er strøm til tabletten, den viser her. Herhen i det herinde, der står op med RTK, om det er fix på, eller det er float, eller det ikke er kommet RTK på endnu. Den her skifter frem og tilbage, ikke se den skifter mellem søndag og Vættersted. Hvis man trykker på den der, så bliver den stående på det samme, så skifter den ikke, så kan man have den til at stå på et eller andet, den viser det op. Den kan også skifte med marken, når man er inde på en mark. Så har vi her ind til skærmen med, hvordan man skal være, om det skal være nat mode, så får en anden farve, eller dagmode, så er det nemmere at se den her. Herinde er den nogle ting, men vi ikke vil gå i nu her. Så kommer jeg ned til den her ned. Den viser den øverste tal, det er der, hvor den er sat til at køre hjulvinkelsensoren, og den nederste, det er, hvad den viser rigtigt. Vi ser, den står til, nu her vi holder, så står den til 0 her, og så står den til 2,5 i det der, den aktuelle der. Det kan vi se, når vi drejer på den her også. Inde i den her, der vil vi lige køre over på, for at få lavet nogle grundindstillinger, for at få dem optimeret lidt. Herinde har vi hjulvinkelsensoren, den øverste her. Og hvis vi nu kører lige ud, og vi laver efter, vi kan holde øje med heroppe, at den kører på det rigtige. Når den kører lige ud, så skal den jo holde de samme. Der, så trykker vi på SEO her. Så har vi den stille. Når vi kan gøre, når vi er inde i den her, så kan vi trykke den her pil frem. Der viser den nogle ting på. Hernede, der står den der PWM, det er hvor meget signal, den sender ud til hjulene. Og den her med record, der kan vi få den til at måle, hvad vinkel vi egentlig kører med. Og vi vil lige prøve, først har vi til at dreje til højre. Den øverste, det var den der hjulvinkelsensoren. Den her count, det er den, når man drejer til højre. Vi drejer noget rundt her. Og så sætter vi den til at optage. Tryk på record. Så skal man bare køre rundt her, uden at dreje på rattet. Man skal bare blive ved her. Så tæller den op i diameteren her, så regner den selv ud, hvad vinkelhjulet kører i. Og se den nu, så der regner vi med, at vi kører i de her 20,9 altså noget. Den her, den tæller lidt op, det er fordi, den måler diameteren på den cirkel, vi kører på. Og når den så laver en hel cirkel, så kan den regne ud, hvad grader vi faktisk har kørt med. Så står den der 19,8 står den. Og den regner, vi har med 20,9. Så vi skal lige sætte den lidt ned. Vi skal ikke dreje på rettet, fordi så ændrer den der ned. Så vi kan den her for count per degree, og lave den lige. Og der stiger det, så vi skal op efter i stedet for. Ja, 19,8. Det er der, vi tager den.
så ændrer vi ikke på den. Så kører vi rundt, så drejer vi til venstre i stedet for. Fordi så skal vi lige have, hvordan den er til, når man drejer til venstre. Det er det samme, vi kører igen her. Tryk på record. Og så skal man ikke dreje på rattet, mens vi gør det her. Man kører bare stille og roligt rundt. (22,3) og vi er på 21. Så vi skal lige have den lavet lidt mindre, og så er det det, om vi skal trykke på, jeg tror vi trykker på det her side. Vi skal lige op på 22,3. Ja. Nu kan vi så prøve at dreje rettet. Hvis vi nu drejer helt til højre, så kan vi se, hvad den viser der i grader. Der er vi på 39 grader. Drejer vi helt til venstre, der er vi også på 39 grader. Det tyder på, at det er meget fint det her. Nu den vi kører med nu, vi kører på såmaskinen, der vil vi højst dreje med 30 grader, så vi lader bare den her stå på maks 30 der. Nu skal vi, så vil vi til at have indstillet det med hydraulikken også, med hvordan det virker. Der går vi over den her med gain og det der på. Den nederste, det er minimum som uge, det er hvor meget den skal sende af de her ppm, for at den styrer. Og gain, det er når den er længere væk fra det den skal være på, så sætter den mere kraft på. Vi trykker på den her, og så trykker vi lige på knappen også, så vi får den her over til at blive gul. Og så kan vi styre med den. Nu kan vi prøve at se her, hvis vi drejer her, så styrer den. I kan se sætpunkt, hvad den er sat til, og hvad den er. Og vi kører den anden vej også der. Nu vil vi lige prøve at lave det her, så vi kan vise, hvordan man indstiller her minimum to move, for det er faktisk en ret vigtig indstilling på den. Der tager vi den her proportional gain, den tager vi helt ned til 1, så vi ikke får noget med den, fordi så sender den bare dem her ud, som vi har til at stå på. Og den her sætter vi også længere ned. I kan ikke regne med de tal, der er til at stå her, fordi jeg kører med en 24 volts spole på ventilen, og det er kun 12 volts straks, så den skal langt op, og det skal I garanteret ikke, når I kører med en almindelig 12 volts her. Vi kører lige ud her, og så kan vi se, hvis nu vi drejer den her, men den drejer ikke, den bliver stadig stående på de der 0,8 der. Så sætter vi den her op, sådan en af gangen, og ser, hvornår den begynder at flytte sig. Den står stadigvæk på 0,2. Den er stadigvæk på 0,2. Og se på 108, der begynder den at flytte sig. Så sætter vi den lige ned på 107 igen. Måske skal vi sætte ned på 106 dage. Det tror jeg, vi gør. Så har vi sat den her minimum til move. Nu når vi så kører frem efter igen nu her, så vil vi have den til at gøre det noget hurtigere. Når vi trykker på den her, så sætter den ned på 0. Og den flytter sig jo ikke rigtig nu her, så sætter vi den her proportional op. Og I kan se der, så skifter den over på den der. Og hvis vi skifter tilbage igen, men det tager noget tid til at komme tilbage igen, så vi giver den noget mere. Vi kører den lige langt over her. Og I kan se hernede, hvor mange ppm den sender ud med. 120 er den på der. Så prøver vi lige at sætte den på 0 her, så ser vi, hvor hurtigt den egentlig kommer over på den skal være. Den må godt komme over lidt hurtigere, så vi giver den noget mere i proportional heroppe.
Vi går op på 40. Vi drejer langt over igen her. Så trykker vi på 0 her, så den drejer tilbage til 0. Det må godt gøre det hurtigere endnu. Men det justerer man med den her op, hvor hurtigt den gør det. Og hvis nu vi ser, at vi sætter den alt for langt op, så prøver vi lige at gøre den her, så giver den 5 på en gang. Ja. Så bliver den faktisk, man kan se, at den reagerer faktisk lidt for meget. Og den kører over, før den kører tilbage igen. Vi trækker lige ned omkring 100. Ja. Hvis nu gør jeg her, så kan vi se, at æren den er oppe på den der. Når den er grøn, så er den på den ene side, og når den er rød, er den på den anden side, den skal være. Vi kan godt give den ned på længere ned. Vi går ned på 100. Nu sætter vi den her op på, nu er vi 16 grader. Så når vi nulstiller den her, så kan I se, hvad den herovre viser den jo de PWM, den kører med hele tiden. Så prøver vi lige at lade den nulstille der. Så kan I se, at den går helt op på 200, fordi det er det, der er sat på som maksimum herinde. Der justerer man også lidt på, hvor meget hvor hurtigt den kan reagere. Det skal ikke være sådan, at den kører fuldstændig tosset, hvis nogen kører stærkt ud af vejen. Vi sætter lige hastigheden lidt op, fordi så kan vi prøve at se det. Så vil den køre lige ud. Se, der kører den jo faktisk meget fint der. Vi lader den lige få 5 grader. Og I kan se, at den er sat til 5, og nu er den aktuelt på de 5, og der er en error på 0. Så giver vi den lige tilbage til 0 igen også, og den går fint tilbage på 0 nu. Så det er en meget fed sted, at det kører de her ting. Og husk, I skal ikke tage af de her tal, vi har brugt på den der. Den skulle være på grøn, den her skal være på grøn, og styringen skal vi slå til over på den her over. Vi slår det her fra igen, så vi ikke kan køre med den længere, og også på styringen der. Nu har vi i hvert fald en meget god, den her med hydraulikken, og vi har fået dem her justeret ind, så de passer der. Og gemt de der, så vi kan bruge dem til andre også. Senere vil vi kigge på det her med, hvor meget den lukker hat og det der. Men for nu, der er de her grundindstillinger, og de er uafhængige af GPS'en. Det er faktisk bare med, hvordan ventilen reagerer og alle de mekaniske betragtere. Vi lukker ned for det her skærm igen. Det samme så er det altså vigtigt herinde under konfigurationen, at man har de rigtige mål sat ind på traktoren. Altså afstanden imellem hjulbasserne og den her trackbid, og så hvor antennen sidder på den. Det er det, den bruger til at regne de forskellige ting ud. Vi vil stoppe for nu.